Ja, med den bil, vi kører i år, måske har nogle af jer lagt mærke til, R10'eren, vi kører med en meget smallere bagving, end hvad de kørte sidste år. Det er faktisk 40 cm smallere bagi. Så i nogle af de hurtige sving, Porsche-kurve, så kan den godt komme ind og ud og svinge med numsen lidt, så den er lidt svær at køre nogle gange. Så har vi også fået 10% taget af vores power, så vi har fået 10% mindre hestekræfter, end hvad vi havde sidste år. Og så har de også taget 800 millibar væk fra boosten, så vores turbo virker ikke lige så godt, som det gjorde sidste år. Og så plus har de også, franskmændene, lagt 60 kilo bly op i bilen også. Så de gør det så svært for os som muligt, men sådan er det. Så hvis vi havde bare Peugeot, var det måske lidt anderledes, men sådan er det. Altså Le Mans er et løb, som jeg altid rigtig gerne kunne tænke mig at køre. Nu får jeg så chancen i år. Og så alligevel, hvis man ser på mange af de kører, som kører op foran, de er jo nogle ældre herrer, mange af dem. Og jeg er jo sådan en ung gut, ikke? Så man skal jo starte et eller andet sted. Så for mig er det her starten på noget nyt, og så forhåbentlig kan jeg bygge på det her på et eller andet tidspunkt, måske komme op og køre en af de rigtig hurtige Audi'er, ikke? Men som sagt, man bliver nødt til at starte et eller andet sted, og den start har jeg så taget den her weekend. Til dagligt der kører du i en lukket DTM-bil, som ganske vist er rimelig godt med hensyn til aerodynamik, men det må jo være en kæmpe forskel at komme over i en R10 med sådan et moment. For at sige det lige ud, lægger man ikke en lille snemand i bukserne en gang imellem? Ja, specielt vil jeg sige efter første træning her i forgårs, hvor vi kørte rundt i regnvejr. Man ikke kunne se så meget med den her bil, og første gang på banen, der kunne man godt lige få skiftet underbukser et par gange i løbet af træningen. Men altså, der er en stor forskel på de to biler. Altså, for eksempel en DTM, der ligger motoren foran i sådan en sportsvogn. R10'eren her ligger den bag. Og vi kører, R10'eren kører med en V12 motor, og det er jo en utrolig stor, tung motor, så den kan jo godt svinge rigtig meget med bagenden. Det gør, at nye R15 har de brugt en V10 i stedet for at prøve at ligesom, komme lidt ned med vægten, for de vidste med R10'eren, det største problem det var, at der var alt for meget vægt bagi. Og så nu, når vi har fået endnu mindre bagvingen, det hjælper heller ikke på sagen, så det kan godt være lidt svært at køre en gang imellem, men man må køre med det grej, man får, så der er ikke så meget at sige til det. Hvad kan vi forvente at se fra jer? Altså, som sagt, vi kører i en R10, og det er en bil, som har vundet Le Mans mange gange. Jeg tror, hvis vi kører løbet uden så mange forskellige... altså, hvis der ikke er nogen, der kører galt, og vi ikke punkterer osv., så er der en stor chance for, at vi kan nå op i top 5. Altså, alt kan ske i det her løb, som vi alle sammen ved. Hvis man punkterer, eller hvis der er en, der kører galt eller noget som helst, så taber man lige pludselig et par omgange. Så hvis vi bare kan blive ved med at køre uden problemer, så vil jeg sige, så kan alt ske. Nu må vi vente og se. Jeg må også sige, at I sidder jo i en bil, som er gennemtestet. Den er meget solid, vil jeg sige. Så vil jeg i hvert fald bare lige sige, selvom man kører rundt derude og kører rigtig stærkt, så kan man godt se alle Dannebro-flagene og så videre. Og det synes jeg også er, det synes jeg. Selvom jeg mener, at de fleste kommer for at se Tom Christensen, så også andre danskere, vi synes stadigvæk, det er fedt at se. Så skal vi ikke sige tusind tak til Christian Bakkeude, og ønsker ham alt muligt held og lykke.